Hej alle sammen, velkommen til RepairGuide.dk og velkommen til en lille homie-video igen. Og tjek lige min nye trøje, er den ikke fed? Det er en subscriber, der har hjulpet mig med at få lavet den. Tusind tak for det. Det kunne være, at jeg skulle lave en lille forretning ud af det. Ikke noget, jeg bliver rig af, men så kan I købe en trøje og så supportere kanalen måske. Det kunne godt være. Og så har jeg taget min Opsport Mi-assistent med i dag. Det er altså et meget cool produkt, det her. Jeg optager på en Osmo Action, så det kan godt være, at modlys her er lidt blown out. Det går nok. Vi skal snakke jyske huklogardiner. Jeg vil ikke kede jer med opsætningen af det, for jeg har allerede sat det nye huklogardin op. Men jeg har fået tip om, at det her gardinring faktisk kan komme i Homey, hvis man bruger en app, der hedder Bral. Så det var egentlig planen, at jeg vil få det her op at køre, eller se om jeg kan få det her jyske op at køre så nativt inde i Homey. Det kunne være super, super cool. Så var jeg faktisk fri for at bruge den her Broadlink RM4. Den kan jeg så bruge til noget andet, men det ville være fedt, hvis de her gardiner kunne komme ind i Homey. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Jeg har været inde og hente appen i App Store og den her Bral Home, og så har jeg lavet en konto. Det er sådan set det eneste, fordi hvis man går ind i Homey og vil prøve at connecte op, så skal man logge ind med sin Bral-konto. Så det har jeg gjort. Jeg tænker også, at gardinet er helt nyt, så det skal nok pares trods alt med en fjernbetjening, fordi der er nogle ydre grænser for op og for ned, som jeg skal sætte. Det kan jeg nok ikke ind fra appen. Nu prøver jeg lige at sætte par den her fjernbetjening med gardinet, så det egentlig bare spiller, som det skal. Og så prøver vi at hente den her Bral-app inden fra Homey og se, om vi kan connecte det op. Så jeg prøver lige at connecte og parre den her fjernbetjening, hvis det der gardin altså virker. Jeg håber, der er en lille smule batteri på. Så I lige det? Det er altså lidt flabet, det der. Den der Opsport Mi, den bare lige fanger mig sådan der. Jeg skal lige have en prikkenål. Fangede den mig igen? Ja, det gjorde den. Det er helt vanvittigt, det der. Fuldstændig vanvittigt. Jeg kan ikke huske det her. Jeg har gjort det her flere gange. Jeg har to af de her gardiner ude i køkkenet. Men nu læser jeg en gang til. Tryk på paringsprogramvælgeren. Shit. Jeg har glemt noget. Der er vist noget med en on-off-knap på det her gardin her. Man skal ikke sætte gardinet op, før man har tændt for gardinet på en lille knap. Oh my god. Ja, ja, der sidder en lille mikroswitch her. Sådan der. Så kan vi starte forfra. Så er den øverste, nederste og den foretrukne grænse sat. Lad os se, om vi kan få den der Bral-app til at fungere sammen med Homey. Det er jeg faktisk rigtig, rigtig spændt på. Lad os gå ind i Homey her, og så siger vi nyt device. Så siger vi Bral Home, så er der bidirectional blinds og bidirectional vention, jeg ved ikke hvad. Nå, jeg er tilbage. Jeg researchede faktisk lige lidt på det her. Det viser sig, at jeg skal måske bruge en app, der hedder Sunway Windows Coverings, og ind i den skal jeg så vælge de her Bral-gardiner. Så lad os prøve en gang at søge på Sunway. De er der. Så står der Bofu Blinds, Bral eller Somfy. Så siger vi Bral. Opret forbindelse. Tryk på den midterste knap på remoten, der er pæret med dine blinds. Hvad sagde? Undskyld, jeg banner. Use your remote on the button to test your blinds. Up, down and tilt. Up and down only. Den der. Next. Adding device. Det er ret spændende, det her. Den kunne da se min... Oh, what? Bral blinds. Det er bare løgn, det her. Det kan ikke lade sig gøre, det her. Holy f***.
Holy shit. Lad os se, om gardinet stadig husker sin nederste position. Det var godt nok. I'll be damned. Og jeg skal lige sige, at rullegardinet sidder her på mit badeværelse, og Homie står helt inde i stuen på sin nu respektive plads, hvor den skal stå inde ved siden af mit stereo derinde. Det var pokkers. Nu har jeg to andre gardiner ude i mit køkken, og et ved min køkkenvask og en på min altandør. Så skulle jeg vel egentlig bare lægge et blind mere ind. Jamen, vi er i køkkenet. Jeg har en fjernbetjening her. Hvor er det bare fedt med den der Opspot Me. Den er jeg faktisk rigtig glad for. Mere glad for den, end jeg lige regnede med. Jeg tænkte, det er bare sådan en gimmick. Men den er faktisk fed. Never mind. Vi skal have en ny fjernbetjening ind. Så lad os sige ny enhed. Og så siger vi Sunway igen. Sunway, og det er Brill Blinds, opret forbindelse. Tryk på fjernbetjeningen, og det er Up and Down Blinds. Jeg så også herinde, man kan inverte dem, hvis nu at rotationsvejen er forkert. Det kan man også på de her gardiner. Hvis man trykker op, og de kører ned, så kan man altså ændre det på gardinet. Så har jeg et nyt sæt gardiner her. Skal vi lige ind på den? Oh my god. Og stop. Og ned. Ah, hvor er det stort. Hvor er det bare stort, det her. Det er godt nok fedt. Glem alt om RM Pro 4. Glem alt om sådan en lille Sonoff Zigbee Bridge og Token og alt muligt. Sepp, ser du det her? Fordi det er da kanon, det her. Jeg har slet ikke mere at sige, andet end at det spiller. Det spiller rigtig, rigtig godt. Jeg er meget overrasket. Tak for tippet derude. Selvom I ikke fortalte mig helt præcis, hvad jeg skulle, så fandt jeg ud af det alligevel. Og så vil RepairGuide.dk bare sige tak for i dag, og kan I have en fantastisk uge. Jeg har på fornemmelsen, at vi snart ses igen. Ha' det godt. Hej hej. Det er for vildt, det her. Det er for vildt. Det er Homie, der styrer den her. Det her gardin her. Det er fedt. Det er fandme fedt. Ha' det godt. Hej hej. Ja, du følger med mig.